Jeg håber, det kommer frem og står for. Det skal man gøre. Jeg tænker ikke på min video til at hjælpe. Hvor er de små nænde i? Det er sammen med de store. Det er din mor sagde, når hun står op derhjemme, så er hun helt vildt stor, og så kommer der i selskab med dem, og så er hun bare lille. Okay, jeg skal lige zoome noget bedre end min. Du står i sådan en helt egen lille verden der. Jeg kigger efter jer. Asger, hvad laver du? Skal lige nu have et ordentligt billede. Jamen, jeg står og filmer. Det er også svært, at du kan få parret, så man kan filme. Er den anden, der står ved siden af hende? Det er Lukas. Nej, til den anden side. Nej, den anden hun er... Kan du se den lille trold, der står lige der ved siden af? Med de gule bukser? Ja, som beslutter for at sætte sig med igen. Den er. Ja, Blåbjerg Børnehave og SFO, de vil være klar her, og vi har 3 numre. Venner er gode at have, og i banken ligger 20 millioner, det er heller så dårligt. Og så er det ABC-sangen til sidst. Så værsgo til Blåbjerg Børnehave og SFO. Jeg tror desværre, at Emil er blevet budt ud med Lukas, hvad angår arrangeret ægteskab. Ja. Ja, 2,5 minutter en tid. Jeg håber, jeg har nok plads. Jeg har kun 1,2 gigabyte tilbage. Slå på tromme. Et eller andet sted, hvor hun kan tage en god billede og så. Hun sidder oppe foran, hun sidder nede ved.
begynder at fylde noget mælkebræt op. Ja, gud. Så er det sidste sammen. Første vagt. Kan I fange mig så? Hvad? Så er jeg så oppe og tager Ellers første så vagt. kunne jeg forestille mig bedst, når du har det. Hvad laver du, Oscar? Du er også til at grønne ud med tævne med din tid. Den der skal du lade være, skat. Hvor? Ja, tak til Blåbjerg Børnehave og SFO, som starter det her op. Det er rigtig flot, I lægger ud her. Tak for det. Vi har sådan en lille øvelse. Nu skal I prøve at gå tilbage på scenen. Så skal man faktisk prøve at vinke ud til publikum. Det er sådan lidt en øvelse nu i de første. Hvis I trækker lidt tilbage, så skal I alle sammen gå foran her. Det prøver vi lige. Hvis nu I går tilbage ud her, og så skal vi lige have til at gå foran. Sådan, hvis nu I sådan går heroverfra, så går I lige her foran på scenen, og så går I sådan ud og vinker. Og så klapper de derude. Skal vi prøve at se, om det virker? Ja, vi skal lige prøve herhjemme sådan. Vi skal lige have til at gå rundt, så vi lige kommer her. Vi prøver lige. Prøv lige igen. Kunne du tænke dig at sidde stille en gang? Ja, det er rigtig godt det der. Det er rigtig godt. Det er rigtig godt. Ja. Ja, for søren, hvor det kører. Nana, hun er sød. Ja, tak til Blåbjerg Børnehave og SFO. Vi er sådan lidt foran i tidsplan. Det kører faktisk rigtig godt. Kan I høre noget dernede, eller hvordan går